Altså, velkommen til min opsamling. I dag vil jeg sådan lige til øjenskygger og mascara og pudder. Jeg starter med øjenskygger. Ja, så der er altså 2 pudder her, og så er der nogle det håber jeg. Og så mascara og eyeliner. Den starter om det. Okay, så jeg starter med sin pudder. Jeg har 3 pudder, den ene har jeg brugt op. Det første, det er min Xperia Blush, og den er i farven Orange Brown. Og den har jeg bare brugt totalt, og der er måske en skær af den tilbage, men den var ret god. Den er oplevet, så jeg synes, den er lige ikke. Den var super glad for, den havde bevilget. Og det er den lidt. Det er fra Avon. Og det er en pudder. Jeg bruger en lille pudder. Det er den her pudder. Jeg har bare på en. Jeg bruger en lille pudder. Ja. Det er den her lidt glitterfarve. Den er i hvert fald rigtig flot. Den er lidt for lys, den er der er en cream makeup powder fra Tyskland, og det er noget, der hedder Laura Page. Og der bliver lidt for næsten svart, men det er overdrevet. Så er den gået lidt i stykker, men der har jeg også fået ret meget af den. Og den er bare 8 varme ton, og den får jeg kultur og lidt for lidt. Det næste, nej, ikke flere, så er det øjenskygger. Den første, den er fra Thailand, og man kan ikke sætte den på eBay eller noget andet end noget. Så denne her fra Hello Kitty. Den er lige der, så jeg vil tage til. Og den er faktisk fra Hello Kitty. Og den er eyeshadow, og den er bare med. Den næste, det er en helt sort øjenskygge, der egentlig viser i den her forskel. Det er bare en rigtig sort øjenskygge. Og når det andet kommer på, så faktisk min ser som stor. Den næste, det er på øjenskygge. Op. Og men det er de her hold med op. Og den er faktisk med underlige farver. Jeg synes, det er 2 rigtig gode farver, og en ret naturlig farve, hvis man får lige de der ord derhjemme. Det første er denne her blå en. Den er faktisk ikke blå. Og da den kommer på, den er bare lidt glimmer. Den er lige der. Den bliver bare til glimmer, og det er egentlig meget rart. Jeg vil heller ikke bruge den, hvis den bare var sådan totalt blå. Den næste, det er en Christine Slot, som vil eje, hvis hun gik med det. En pink oyster. En skrigepil. Men den er virkelig flot. Kan I nå se det på film? Den er så flot. Og ja, det er den perfekte øjenskygge, hvis du skal til og pangfarver. Men næste, det er til paletter. De er begge fra Rema. Jeg starter med 4 paletter. Det er denne her palette. Denne her palette. Ja, palette. Og den eneste farve, der er tilbage til, den er blå i. Ja.
Og den er down 104 smukke blue. Og den her er 351 Steel Walrus. Og den her, den får sin puder nu. Den er synes, at den her farve, jeg har fået men den har fået den til det er faktisk så den er ligesom de der blå shimmer. Det næste, det er en creme øjenskygge fra Brand London. Og det er denne her glimmer. Og den er farve 071 King Stone. Den er super glad for. Og den sidste, den er fra Nivea. Og hvis du gerne vil eje den, så skriv til mig. Jeg ligger af den her nu. Det er den værste øjenskygge, jeg har. Jeg mener virkelig, jeg har. Det er simpelthen noget af det værste, jeg kan købe. Nivea. Fordi at Nivea, det er sådan et mærke. Det kan godt være, at du får noget på pengene. Men prøv lige at se den. Indpakningen er bare totalt krise i sig selv. Og så øjenskyggen. Den er sgu ikke flot. Den er overhovedet ikke den der. Jeg har brugt det 2 gange før. Jeg skal sådan virkelig kan se meget presser, når jeg kender alt, men jeg har presset virkelig meget, der er brugt ud over det hele. Og der kommer ikke en skidt farve. De der. De kan måske se en lille smule. Men det er det farve, der kommer. Andet farve kommer ikke. Og det synes jeg simpelthen, at de kan penge for, det synes jeg er ærgerligt. Fordi det er jo, ja, Nivea er god til at lave lidt på det, så smart. Men øjenskyggen, det næste, det er mascara, og hvis vi ser med der det næste, det er mascara. Jeg tager den med fri, efter det er mærke, det er. Det er sådan lidt mere. Det er mærke. Så har jeg den eneste mascara, jeg har fra Rimmel, det er den her et grønne en. Den hedder Max Ball Cover Green Balloon Mascara. Det er den her mascara. Det er en super god mascara. Der er den her, synes jeg. Og børsten, den er nok lidt kæmpe. Den har den her blue. Så vi kan se. Og den har sådan en blue. Og den har den perfekt. Det er den perfekte. Så løber den op i den, hvor den her en god mascara. Det er ingen penge for den her dag. Men jeg synes, den er fra Midland. Det er en volumen Express Waterproof mascara. Og børsten er ret klumpet, men den er virker fin til mig. Den virker fint, og den er vandfast. En lille smule vandfast. Den virker fint. Men næsten en yndlingsmascara, den er for Calvin Klein. Og den er i farven Nickel Mascara. Ja, tror det der. Den er super fint. Børsten er rigtig flot. Det er den er fra Maybelline, New York, Lash Cello, og den her er ja. Og den står hernede med det. Børsten er super flot. Den er neutral. Den er bare super cool. Så har jeg 3 til Dior. Det har en
det her er 2 gange efter den nye. Den første, den er jeg egentlig ret glad for. Det er Your Show Ultimative. Hedder det ikke? Jo, Ultimative. Det er denne her. Ja. Den er også super glad for. Og den næste, det er Your Wilder Cup, og den er Grand Festival. Og den synes jeg, kommer den først. Og sammen først, men den er god nok. Den er sådan meget ud. Den næste, det er Your Show Blackout, og den er gået totalt i stykker, som jeg er ganske glad for, den her. Det er denne her. Den synes jeg er skæv efter mig. Jeg koster bare overhovedet indledende større, så jeg er sådan lidt til at og den sidste jeg har, den er fra, de 2 sidste jeg har, de her 2, den første, den er fra L'Oreal, og det er Extra Volume Cologne. Og ja, den smager bare det. Det er sådan, jeg vil have det her. Og den har den der chicken breast, den er egentlig den bedste chicken. Ja, den er her. Den er flot. Den er stærk. Og den sidste, den er fra Helena Rubisen, og jeg kan forstå min kærlighed. Den her, det her, det kommer til at prøve. Den her Lash Cream Mascara. Og børsten, den er også super flot, og ja, jeg elsker den. Den her mascara. Så eyeliners, så har jeg 3 eyeliners. Det er en flydende, men de andre til sidste film. Det første, det er den her programmet. Jeg kan sådan lige stå og tage lidt mere først. Den er jo nok en skræmme, den næste film. Den næste, den er fra Gumtivet, og der har den film. Den har det lavet en rigtig flot streg. Der er ikke sukker i den eyeliner. Men, og den sidste, det er en fra Basic eyeliner, og så kan det super dejligt, det gør for det andet, man kan selv sidde og presse balkonen. Du kan ikke bare lave en pæn streg, du kan ikke bare med den. Og når det er det en flydende eyeliner, så vil jeg gerne have, at den kan virke det. Så det man kan ikke sidde sådan her. Så det er børsten, den er lidt mere koncentreret. Så det vil være lidt mere skæve. Kan jeg godt overføre det. Det er bare det. Det er i hvert fald lidt det var forskellige stars. Og ja, min make-up. Øjenskygger. Jeg håber ikke, I fik svar på, hvad I ville. Og husk at følge mig på Instagram. Og følg mig på min blog. Og bare abonner mig. Og subscribe til videoen. Og skriv gerne videoer i kommentaren. Hej hej!